Hej, jeg vil tale lidt om finansiering, realkredit osv. i forbindelse med ejendomsinvestering. Og ja, det er jo super aktuelt for mig lige nu, fordi at jeg har købt 4 lejligheder i Korsør, og jeg skulle gerne have landet noget rigtig god finansiering i dem. God, billig, stabil finansiering til de her ejerlejligheder. Og hvis vi starter med processen, så er den jo ofte sådan, at jeg finder en eller anden, der vil sælge noget ejendom, nogle mursten, går tallene igennem, justerer det til, paketerer det, kan man sige, til min bankrådgiver, som så kigger på det, når han får tid. Giver en eller anden forhåndstilkendegivelse, om det er godt eller skidt. Så vi antager, at det er godt. Han er umiddelbart lun på idéen. Jamen, så skal det ofte forbi bankens kreditafdeling. De skal så give en anden tilkendegivelse af, om det ser godt eller skidt ud. Og så plejer vi også at få en eller anden indikator for realkreditinstituttet, som gerne skulle være dem, som leverer den endelige finansiering, om det ser godt eller skidt ud. Og det er sådan set det, vi er nu. Bankrådgiveren har ligesom sagt positivt for det, det vil de gerne banke op. Bankens kreditafdeling har sagt, at de gerne vil bakke det op. Og realkreditinstituttet har også sagt, at det ser umiddelbart positivt ud, men uden at det er som sådan er noget bindende ved det. Så der, hvor vi er nu, det er, at de skal ligesom have sådan en fuld gennemgang af både min eksisterende forretning, min eksisterende ejendom, og selvfølgelig også de nye. Det er sådan en due diligence ting, hvor det hele bliver gået efter i sømmene. Og det er bare en enormt omstændig proces at skulle det igennem. Sidste gang, det var da jeg optog et samlet realkreditlån til 9 ejerlejligheder ved DLR-kredit. Så skulle der leveres en masse materiale, før de som endelig kunne give tilsagn om det. Og der er vi sådan set igen plus lidt mere, fordi at den her gang, der er det ikke DLR-kredit, der skal finansiere de her ejendom. Det er Totalkredit Erhverv. Banken har i mellemtiden skiftet primære samarbejdspartner, så de peger på Totalkredit Erhverv, og der skulle være mulighed for at hente en lille smule billigere bidragssats. Nu må vi se, hvordan det ender. Men det er i hvert fald der, hvor vi er nu. Og jeg har fået sådan en spiseseddel her med ting og sager, som jeg skal levere. Og det er forsikringspoliser. Det vil sige alle de brandforsikringer, der er. Og jeg har ejerlejligheder, så jeg skal ligesom ud og have fat i brandforsikringerne ved de enkle ejerforeninger og pakketere dem. Det er jo så små 20 stykker. Det er det ikke helt, fordi at nogle af ejerlejlighederne ligger i den samme ejendom, så de er under den samme brandforsikringspolice. Men det er nogle stykker. Så er det selvfølgelig et eller andet, en lejeliste med hvad lejen er og på kvadratmeterniveau, sådan så man hurtigt kan danse et overblik over, om der er noget, der stikker negativt ud, om der er noget, der er væsentligt for højt. Og så det er sådan nogle standardtekster, jeg har kun boliglejemål, men sådan en specificeret liste over min lejemål. Driftbudgetter, 12-måneders driftbudget på ejendommene. Så skal de selvfølgelig have købsaftalerne, regnskab for ejerforeningen, seneste generalforsamlinger. Jeg skal levere 2 års personlige årsopgørelser. Og så de sidste 2 års regnskaber, inklusive specifikationer. Det vil sige, at det ikke bare det regnskab, som ligger inde på Erhvervs- og Selskabsstyrelsen, det er at det bagvedliggende, de bagvedliggende tal, kan man sige. Og her kommer en væsentlig detalje, som jeg desværre ikke var helt opmærksom på, da jeg gik i gang med det her. Men det er så blevet nu. Tendensen er tilsyneladende, at bankerne gerne vil have en registreret revisor med ind over det her regnskabsprodukt, som man laver. Så helt konkret så er der faktisk krav om, at det skal være assistanceregnskaber, underskrevet registreret revisor. Og det betyder, at et sådan regnskab i forhold til en revisor, det kan ligesom komme i nogle forskellige niveauer. Der kan være fuld revision, der kan være udvidet gennemgang, der kan være review, og der kan være assistance. Det er sådan forskellige produkter, hvor assistance er det billigste og det mindst krævende. Altså der, hvor revisoren laver mindst arbejde, og også har hånden absolut mindst på kogepladen. Men det er et krav, at der ligesom er en registreret revisor med ind over regnskabet nu. Jeg ved for eksempel, at Jyske Bank har det krav til alle erhvervskunder, og jeg har så fået det her i forbindelse med Totalkredit Erhverv. Hvis de skal levere finansiering, så stiller de det som krav. Så det må jeg honorere, men det er selvfølgelig lidt irriterende, fordi at jeg har jo ligesom fået udarbejdet sådan regnskabsproduktet, og nu skal der så en registreret revisor ind over til ligesom at se, at det er rigtigt, og jeg skal kommentere det og justere det. Du forventer ikke, at der bliver noget i den retning, men det er jo potentielt den opgave, han har. Og det betyder så, at der går lige en måned til, før at regnskabet er klart.
Så lige, men lige i år så har jeg så heldigvis lidt reddet af, at, at corona har gjort, at man har skubbet nogle deadlines, så jeg rammer ikke ind i det, men jeg kan selvfølgelig ikke få hjemtaget lånet, før at, at den del er honoreret. Så der er en, en barriere der, plus lige en ekstra omkostning på måske 10.000 kroner, fordi at den person, som jeg har været rigtig, rigtig glad for, TJ Regnskabsservice, som har lavet, hvad hedder det, produktet indledningsvis, han skal selvfølgelig have penge for det, og, og revisionsselskabet skal selvfølgelig have deres penge for ligesom at gå det igennem. Og der er noget dobbeltarbejde nu, fordi de bliver ligesom nødt til at, at gå det igennem, som han har lavet en gang, for at sikre sig, at, at det selvfølgelig er, er korrekt. Så det, det var dagens lærepenge. Det kostede 10.000 kroner ekstra i hvert fald, at ikke lige være opmærksom på det. Sådan er det. Man bliver hele tiden klogere. Og ja, som i personlig holdning, jeg kan egentlig godt forstå det. Jeg kan godt forstå kravet som sådan. Jeg kan godt forstå, at man gerne vil have en ekstern registreret revisor på. Alle kan jo kalde sig revisor og aflevere et regnskab, og, og de formelle krav til, hvornår du skal have lavet revision og sådan noget, de er ret. Enten skal du have en, jeg mener, du har en balance på 8 millioner og en omsætning på 4 millioner, før at, at, at det offentlige sætter krav om, at der skal revision på. Men derfor kan samarbejdspartnere godt sige, at de vil have et revideret regnskab eller et regnskab udarbejdet med hjælp fra revisor, før de ligesom vil yde finansiering. Jeg kan godt forstå det. Det er jo lidt, man kan sige, den her, jeg hæfter jo personligt for al den gæld, der er i selskabet, men min, lige nu er situationen jo også reelt den, om jeg går konkurs med en gæld på 5 millioner eller 10 millioner kroner, det betyder ikke noget for mig. Jeg vil sandsynligvis ikke kunne betale hverken 5 millioner eller 10 millioner kroner tilbage igen, så risikoen er, for mig er, er den samme. Jeg vil bare ende med en gæld, som jeg ikke vil kunne betale tilbage, og jeg vil så sandsynligvis kunne søge noget gældssanering, hvor kan man sige, den bagvedlæggende gæld lige umiddelbart ikke har den store indflydelse. Der er det mere, hvor man kigger på min, min indtægt, hvad den er, og hvad jeg ligesom kan undvære, og så undvære det, jeg kan undvære i x antal år, og så min gæld ud af verden. Så lige nu påtager jeg mig ikke i, i praksis større risiko ved at optage mere gæld igennem selskabet. Så nu kan man godt sige det lidt forenklet. Så derfor vil de jo gerne have alle mulige andre tillidsindikatorer på, der ligesom viser, at tingene er sunde og rigtige og sådan noget. Og det er jo en klar indikator på, at, at tingene ser gode ud. Ikke nogen garanti, men, men at, at det ser fornuftigt ud. Det var lige en kort opdatering omkring regnskab og, og hjemtagelse af lån. Man skal være forberedt på at skulle levere en del papirarbejde, og det er en rigtig, rigtig god idé. Sådan helt grundlæggende bare have styr på sine dokumenter, bare have sin Dropbox derudaf med alle dokumenter for hver ejerlejlighed, for hver ejendom. Fordi at du skal hele tiden levere det her en eller anden lindstrøm, så længe du vokser og udvider. Så det, det kan jeg kun anbefale. Nu vil jeg bruge aftenen på at få styr på det, og så kan vi håbentlig videre i morgen. Og så i løbet af næste måneds tid, så kommer regnskabet på plads, bliver afleveret, og så er der sat fluehak ved det. Hej igen.